Livet skal leves, leges og sanses. Livets bølger går op og ned. Indimellem har vi brug for en støtte og en hånd i ryggen til at komme videre. Velkommen til mit terapirum. Her inviterer jeg dig til at træde ind i mødet med det sårbare, hjerteskærende og det håbefulde. Som terapeut ønsker jeg at tilbyde et sted, hvor du kan være præcis som du er. Et sted uden krav, uden forventninger. Kun nærvær og fordybelse. Igennem et forløb vil du finde ro, finde balance i dit liv, balance i din krop, dit sind og i dit nervesystem. Tag et skridt ind i det sanselige rum, hvor du kan lade sindet hvile og give kroppen lov til at føle og lytte. Sammen vil vi møde det med nærvær og nænsomhed. I mit trygge rum, hvor du kan give slip på hverdagens støj og finde ind til kernen af dig selv. Her er nærvær, livfuldhed og hjerteslag. I varme, blide omgivelser bliver du guidet gennem en indre rejse, ofte uden ord. I mødet med dig selv og hjertets rytmer åbner der sig en verden, hvor roen kan få plads. Havets bølger, skovens stilhed og flammernes varme indgyder en dyb følelse af forbindelse og helhed. Her er der rum til at være, til at mærke og til at lade sindet hvile. Når flammerne danser i mørket og vinden hvisker gennem skovens træer, kan du give dig selv lov til bare at være. En rejse, hvor hvert åndedrag er et skridt mod opvågning, bevidstgørelse og forløsning. En vej til frihed og autenticitet. Rejsen med mulighed for at genfinde forbindelsen til din egen indre styrke og ro.